Og så er det tid til at kigge lidt på trafikken denne morgen. Her i det syd- og sønderjyske, så ser det faktisk ganske pænt ud, så skal du ud og køre her til formiddag, så vil jeg da bare ønske dig en rigtig, rigtig god tur. Husk, du kan altid melde ind på sms'en, hvis du skulle spotte noget. 40 58 04 14. Så er morgenpatruljen nået til vejs ende for denne uge, og nu venter der altså 3 timers Megamix for fuld udblæsning. Den første halve time, den tager jeg live i pulten, og DJ-pulten er da fuldstændig klar. Så tilbage, der er der faktisk bare at ønske dig en rigtig, rigtig dejlig dag og en fantastisk weekend. Mit navn, det er Sune Engelbrecht, og jeg siger mange tak, fordi du har lyttet med. Vi lyttes igen mandag morgen klokken 6. Nu er det tid til Megamix. Så skal jeg se, om jeg kan nå knapperne herfra. Jeg står lidt akavet ind under min DJ-pult, men vi prøver. Vi er din hverdag. Vi er din hverdag. Vi er Radio Globus. Altid godt for dig. Ready.